måde, som det måske bliver et nederlag, den måde, de spiller på Argentina. Prøv at se, hvor udspillet det bliver her. Albiceleste. God finte, han laver der. Martinez og triller den bare ind i det tomme mål. Boldrup har fældet der, Lamela. God stikning også. Går ikke frem til afslutning i første omgang. Måske her i anden omgang reducering. Argentina, Prato, og scorer sit første landskabsmål. Reducerer til 1-2. Vigtigt for Argentina, de får reduceret så hurtigt. Og det er et godt løb, han tager. Lucas Prato. Anden landskamp, første mål. Lamela. Med afleveringen lidt tilfældigt, han får bolden tilbage, Prato. Og det der, det er en striker, og ved, hvor målet står. Han selvfølgelig heldig med sig, Prato, men han